og velkommen til Grønnere Låsby. Vi ønsker at gøre vores lokalsamfund mere bæredygtigt. Derfor synes vi, at flest mulige borgere i Låsby skal få sig en kompostbeholder. Kompostbeholder er en rigtig god ting, for samtidig med, at vi får brugt og genbrugt noget af det madaffald, vi normalt ville smide i vores skraldespand og få brændt og udlede CO2, bruger vi til at få skabt noget rigtig godt organisk gødning. Det er en win-win situation for alle, så lad os alle sammen være bæredygtige. Hvis du er knægtig, få dig en kompostbeholder og bliv bæredygtig. Ja, så helvede tilbage til fucking plejehjem. Fuck det. Vi har et budskab, som vi vil rigtig meget gerne ud med. Det budskab, det er, at vi vil rigtig gerne få folk til at sortere deres affald, sådan så man kan putte det organiske ned i en kompostbeholder. På den måde kan man skære ned på CO2-udslippet og kunstgødning. Og mens i det hele taget får man også rimelig god gødning til sin have, og derfor kan man holde planter ud i sin have, som agurker og sådan noget. I det hele taget så er det en win-win situation for os alle sammen. Kompostbeholderen, den skal helst stå i sol. Den må ikke stå i skygge eller halsskygge. Den skal stå i banestol. Og det er vigtigt, at det hverken er for vådt eller for tørt. Og meget i vinterhalvåret, der kan nemt blive for våd, fordi at det er så koldt, og det er så klam luft og sådan noget. Så putter man noget savsmuld eller nogle kviste eller sådan noget i, for at den ikke bliver for våd. Og så ting, som man sådan putter i, det kan fx sådan være sådan noget som gulerødsretter. Det kan man sådan putte i. Og så man kan også alt muligt, altså sådan alt muligt organisk. Haveaffald og æggeskaller og frugtaffald og grøntsagsaffald. Og så når man så dykker lidt ned i den her, så sker der det, at alt det her, det rådner sådan lidt på en måde, og dyr, der spiser det og sådan noget. Og så bliver det sådan lige stille formuldet, og så bliver det sådan noget jordgødning, affaldsting, så man kan hive på sine planter, når det er sådan helt færdigt i sin proces. Og så vokser ens planter og spirer meget. Konklusionen med det her er, at vi får for det første gødning, og så får vi et meget grønnere og bæredygtigt Låsby. Hvis du er kløgtig, få dig en kompostbeholder og bliv bæredygtig.